Så vil jeg sige velkommen til vores dygtige kok, Kirsten Hirs. Velkommen. Ja, tak skal du nu have. Nu er det jo blevet efterår, så skal vi jo have suppe. Ja, det skal Hvad vi. Hvad er det, du vil lave til os i dag? Jamen, jeg vil prøve at vise, hvordan vi nemt kommer til at lave to slags supper. Og det er de gammeldags supper. En kartoffelsuppe og gule ærter. Og mit udgangspunkt er jo det, at det skal være nemt først og fremmest. Så jeg kører med noget kalvebouillon. Og det her, det er i form af pasta, og der er faktisk lidt kødstykker i, man kan bruge. Og det er det, jeg fyldte i her. Jeg synes, det passer bedst til, ja, den her. Så vil jeg også lige vise, at man kan købe bouillon, som er pulver. Hønsebouillon. Hønsebouillon. Ja. Nu synes jeg ikke lige, det passer hertil, men hvis vi nu har lavet en minestrone, så kan man jo bruge hvad som helst kød. Så har det været så kunne man have glimrende, ja. Og man kan jo bruge, som det passer en. Altså, nogen kan lide suppen meget stærkere, ikke? Ja. End andre, så det passer man jo selv til og smager til sådan. Nu har jeg taget de to retter, fordi de er det, ældre mennesker gerne vil have, ikke? Og ja, vi kender dem så godt i gamle dage. Det er jo sådan nogle lækre supper, og du har så lavet nogen, som er hurtige til at gå til, ikke? De er hurtige til at gå til. Jeg ved godt, at i gamle dage, så var det oksekødsuppe og hønsekødsuppe, og så kogte de hele dagen, ikke? Ja. Og så næste dag smagte den rigtig godt. Ja. Det her, det er, hvis man nu sidder alene og gerne vil stadigvæk have duften af suppe, og stadigvæk gerne vil lave suppe, så kan man meget hurtigt komme til det. Det er frosne grøntsager, de koster ikke ret meget. Jeg har sat det i gang, så det sådan set er i kog. Hvad vil du så gøre ved det nu? Ja, nu gør jeg det, fordi nu skal vi jo have forskellen. Ja. Så hvis det, vi siger, at det er gule ærter, så fylder jeg noget timian i. Og godt med timian. Og man skulle måske, nu har jeg taget det hele færdiglavet, man skulle måske lige gå til grønthandleren og købe det, ikke? Ja, okay. Hvad skal Men man kan godt bruge det der. Okay. Jamen, det dufter dejligt. Jamen, det er ingen fint, problemer i det. Og der tager du bare sådan, hvad der kan være i fingrene. Jeg tager lidt rigeligt, fordi jeg kan godt lide i hvert fald, at det dufter. Ja. Og jeg synes også, det hører sig til, ikke? At det smager af timian. Så har jeg gjort det, at kødet er kogt. Hvis man vil lave det lidt fra bunden, kan man jo købe et stykke røget flæsk og koge det først, og så fylde grøntsagerne i. Ja, ja, faktisk. Altså, man kan købe det hele kogt færdigt. Man kan købe det der kogt også? Ja. Det kan du op, altså stort set alle steder kan man købe det færdigt. Ja. Man kan jo også købe de gule ærter i pølser. Ja, men hvis man nu gerne kunne tænke sig at stå og stå lidt op hele med det selv, ikke? Altså måltider er jo det er også noget, altså, det er utrolig vigtigt, ikke? Og så kan jeg se, at du har noget hamburgerryg, og du har medisterpølser. Jeg har taget lidt af hvert, fordi at mange ældre vil jo gerne have flæsk med noget fedt i. Ja. Jeg må indrømme, at jeg er mere til hamburgryggen i dag, ikke? Ja, ja. Men der skal være noget at vælge. Det hører sig til. Ja, og det er også fint. Er jeg mangler snapsen. Den må vi tænke den må os til. Jeg fylder en smule peber i, fordi det synes jeg nemlig også hører sig til i kartoffelsuppe. Ja. Og man kan jo smage den til efterhånden. Men det hele går nu ud på, at nu tager jeg, og det er Møllerens gule ærter. Og det er pulveriserede gule ærter, tørrede ærter. Og dem kan man købe færdig? Dem kan man købe. I en lille pakke? I en lille pakke. Ja. Og det er jo også, jeg vil sige, det går rimelig stærkt, så man kan også prøve sig lidt frem. Og så se, nu kan du prøve at se. Og det var ikke nok. Det tager ikke ret lang tid. Det tager måske 5 minutter før, at det sådan koger ud. Ja. Og kan man lidt tyk gule ærter, så hælder man jo bare nogle flere i. Så hælder man noget. Så nemt er det. Ja. Og jeg tror lige, at vi prøver at køre lidt i det. Det var lige et øjeblik. Det skal lige koge op, og så skal de lige blødes lidt op. Det er ikke noget, man sætter det ikke blød i forvejen. Jeg tror, vi prøver at holde her. Det er ikke noget med, at man lægger dem i blød til dagen efter nej, og så videre. Nej. Og lige pludselig går det, og så ved du godt, med gule ærter, sådan, det kan godt lide at brænde på. Så derfor, det har jeg hørt om, ja. Ja. Men det skal lige have sin tid. Det er mest det, hvis den brænder på, så vil jeg... Vi kan skrue lidt ned. Og det er stort set det samme. Det er kartoffelmos flager af det her kartoffelmospulver. Ja. Det kan man også købe alle steder. Det kan man også købe alle steder. Og det er stort set det samme som ved de gule ærter. At nu fylder vi det i, og så finder vi en passende konsistens. Hvor tyk man vil have det. Hvor tyk man nu vil have det, ikke? Ja. Og når jeg siger lynhurtigt, selvfølgelig skal det lige have lov til at koge ud, ikke? Jo, men det er jo ikke noget arbejde i forhold til, det er, skal nej, det for det er ikke noget arbejde. Det er det altså ikke. Og nogle kartoffelprodukter eller kartoffelpulverprodukter er rigtig, rigtig gode, altså.
Hvad kommer du i af krydderier til kartoffelsuppen? Altså, jeg synes jo absolut, der skal noget peber i. Ja. Og så har jeg brugt kalvebouillon her. Ja. Nu kan vi prøve at smage det. Altså, man kan jo næsten gøre alt. Fordi at nogen har lyst til, hvis man har lidt baconsmuler, så hælde det en gang over, ikke? Ja. Parmesanost måske kunne også. Jeg synes, der er mange muligheder i en kartoffelsuppe. Og egentlig synes jeg måske, vi burde have haft en frugtsuppe med. Og egentlig ville jeg have taget det med, fordi det, i gamle dage fik man jo også meget frugtsuppe. Og jeg ved, at mange ældre mennesker er. Som godt kan lide det, ikke? Som forret. Ja. Hvad med den der? Er den færdig? Jeg vil sige det sådan, at nu har, vi har jo stået og smagt på den. Nu smager jeg, om den er blevet lidt tyndere, for ellers vil jeg næsten påstå, at vi godt kunne hælde den op. Ja, den er en anelse for salt, men ellers vil jeg sige, at den kunne vi faktisk godt smide op i en tallerken. Det kan vi gøre. Og vi har jo supplementet til her. Tænk, jeg tog en øser. Ja, det var da godt. Nej, det var fordi, jeg tænkte, det skulle være pænt. Altså, jeg har jo sådan lidt en idé. Jeg fylder persille på alting, fordi jeg synes, det smager godt. Det pynter. Ja. Så det kunne jeg, også sagtens finde på at hælde på en suppe. Ja. Ej, hvor ser det godt ud. Det er rigtig efterårsmad. Jamen, det er jo også efterår. Ja, det var i hvert fald den. Skal jeg lige gøre det? Smukt. Vi mangler lige de gule ærter her. Ja. Vores fine indretning her. Og den kunne måske godt lide. Det er sådan noget, man rigtig har lyst til, når det er efterår, ikke? Især når det er koldt og regnet, som det gjorde i går. Ja. Du kan godt se, den kunne lige have stået 5 minutter mere. Den er smuk. Sådan der. Ja. Ej, hvor er det godt. Så flytter vi det lidt. Det kan jeg så se på det hele, at det eneste, der sådan set mangler, ved du hvad det er? Det er en stor klat sennep på hver. Ja, det har jeg ikke været med. Nej, for men, ellers burde vi jo... Det har alle mennesker i deres køleskab derhjemme. Det tror jeg, de har. Jo. Og gule ærter med kødtilbehør, kartoffelsuppe med kødtilbehør, og et stykke brød, hvis man vil have det. Ja. Det er bare sagen. Det er det. Det er det. Det var flot. Ja. Og vi lægger selvfølgelig opskrifterne ud på Tag Selv TV, og det bliver annonceret, på hvilken side det kommer til at ligge. Og du kommer den der frugtsuppe med også, ikke? Det gør jeg i hvert fald. Det er helt i orden. Tak for i dag. Ja, det var hurtigt. Ja, det var meget hurtigt. Ja. Det skulle det også være. Ja, tak for det. Velbekomme.